Du er altså overhovedet ikke færdig. Jeg ved godt, det kan føles sådan. Kroppen den gør mere ondt, end den plejer. Energien den er slet ikke, hvad den har været. Og spejlet, det er ikke altid det rigtige billede, du kan lige se. Og måske så siger du til dig selv, det er bare fordi, jeg er ved at være gammel. Nej, det er ikke noget med alderen at gøre. Det er nærmere alle de år, hvor du har passet på alle andre end dig selv. Arbejde, familie, dine venner, børn. Alt det der med ansvaret. Og undervejs, så glemte du dig selv. Men prøv at høre, du kan sagtens komme tilbage. Ikke som da du var 25 år, det kan jeg ikke love. Men du kan komme meget stærkere og komme i bedre form, uden det tager ret lang tid. Og det eneste du skal, det er faktisk, at du skal starte. Du skal ikke være perfekt. Overhovedet ikke på nogen måde. Og har du brug for hjælp? Ja, så er jeg lige her. Det er sådan nogen som dig, jeg hjælper. Og det har vi ret stor succes med på mine små hold. Så har du brug for hjælp, og skal det være nu, en gang for alle, så tag fat i mig. For vi ses nemlig.